Vi har fået en opgave, der går ud på, at vi skal analysere nogle problemer, de kritiske succesfaktorer for BO. De tre, som vi har fundet, det er deres produktudvikling. De har gået i stå i deres produktudvikling inden for det, de engang var kendt for, altså luksusvarerne. Så er det deres brand og markedsføring. De ved ikke, hvordan de skal komme ud til en ny del af deres målgruppe. Så er det strategi. De er gået fra en strategi til en anden, som der ikke fungerer ordentligt. Bagefter skal vi så finde ud af, hvilke analyser vi vil vælge at bruge til at gå i dybden med de her tre udfordringer. Den ene vi vil tage, det var værdikæden, for at finde virksomhedens interne forhold og kernekompetencer. Vi vil bruge markedsanalyse og konkurrenceanalyse, se hvem konkurrenterne er og hvor stærke de er osv. Vi vil bruge strategianalyse, hvilken strategi de har brugt og hvilken en de er gået over til. Så vil vi bruge PESTEL for at få noget kulturforandringer og simpelthen få noget omkring omverdenen. Og til sidst vil vi så bruge sporten for at få samlet det hele, for at få givet det et bedre overblik. Vi vil ikke lave en økonomianalyse, da vi ikke kan se, hvad den vil være brugbar i den her situation. Det var det.